var simpelthen så følsom, Jesper. Og vi har sunget meget. Nu er dagen forbi. Og vi har sunget så meget. Den er forbi. Den er forbi. Ej, hvor er jeg skuffet over teksten lige nu. Undskyld. Udvikling. Nu er dagen forbi. Dejligt dagen forbi. Og lad os høre noget. Jeg har spillet på mit klaver. Hvad har du? Og så har jeg spist den bedste portion kartoffelmos. Og i meget lang tid. Ruts, nu er dagen forbi. Spillet meget. Hvad har du også lavet, Ruts? Jeg har været meget følsom og udviklet mit kreative selv med vibrato og crescendo og crescendo, tekstudtale og diminuendo. Nu er dagen forbi. Og vi har sunget meget. Nu er dagen forbi. Den er forbi. Sunget meget. Spillet meget. Maria, hvad har du lavet? Jeg har skrevet min stemme hæs. Kan ikke. Og det er bare helt okay. Nu er dagen forbi. Jeg skal synge den anden stemme. Nu er sangen forbi.